Vi har været ud til Kolding Fjord! Ja! Og det her, det er Judex og Shadys. Det er omvendt, David. Judex og Shadys. Nej. Og det her, det er Dudys face reveal. Ja! Slash 5.000 sub special. Ja. Og vi laver hans intro, fordi han har ikke vist sit ansigt endnu. Nej, men skal vi lige vise det engang? Nej, det må I ikke. Det skal nok komme, ikke? Altså, det kommer. Plus, at du har jo lovet noget. Ja. Så Du skal i vandet. Altså, jeg ved ikke engang, hvorfor jeg har tænkt på det her. Det bliver ed og muk med koldt. Men det skal du. Og hvis I gerne vil se ham gøre det igen, så er 10.000 subs. 10.000 subs igen. Nej, Og så skal han være i vandet i 24 timer. Nej, David, det kommer ikke til at ske. Det bliver faktisk sådan en ting, hver 5.000 subscribers, så hopper Dudy herude. Ja, og det bliver længere tid. Og lige nu, der er vandet meget koldt. Der er is på derude. Der er is ser det ud på. til. Vi har lige spottet is her. Ja, det er ret koldt. Skal vi lige tage det ud og kigge egentlig? Det kan godt være, at vi lige skulle det. nej. Altså selv jeg synes, det er koldt. Ja, jeg synes også, det er køligt lige nu. Ja. Det er sådan, jeg står også med hænderne inde i jakken. Og prøv at se, der er sauna herovre, men der skal man være medlem, og det er du ikke. Så jeg kan ikke engang hoppe i sauna bagefter. Og Dudy, bagefter. der er tjekket op på medlemslisten. Det tager altså omkring 500 medlemmer, før du overhovedet kan komme på. Der er 500 på venteliste til den der sauna. Nå, det er fint. Vi kommer tilbage om et år. Nå. Dudy, nu går vi ud, og så hopper du i. Fint. Men sagde du lige, vi hopper i? David, skal du med i? Vi går ud, og du hopper i. Nå, jeg håbede lige. Det ser da sygt ud. Der var sådan is på hver side af broen. Nej, der er is på det hele. Nej. Jeg er bare glad for, at det ikke er mig, det der. Same. Ja, også mig. Altså, så skal vise sit ansigt. Altså. Ja. Det har du ikke gjort før, eller hvad? Man gider ikke se dit ansigt, David. Smid lidt like, hvis I vil se en Judex eller en Shadys face reveal. Skal vi lave en face reveal? Ja, skal vi gøre det? Altså, så smid et like. Hey, ingen hunde. Der er ingen hunde her, David. Du kan ikke. David, du skal lige stå der. Så kan du ikke komme ud jo. Ej, det var ærgerligt. Jeg bliver stående her så. Ja, det er godt. Så ses vi. Nå, nej, det skal du ikke. Jamen, så må jeg ikke op i vand, David. Nej, se der er en fugl. Hvis den kan, så kan du også. Den går ud til dig. Den er Keep calling en STFU. Hvad betyder STFU? Nej, vent, det er min kanal, David. Det må du ikke sige sådan noget. Nej, det må jeg heller ikke på min egen. Hvad bilder du derinde? Ja, det er godt. Altså. Ja. Nå, men Shut the... Dudy, jeg tænker, hvis du springer i sådan et sted som her, eller sådan noget, hvor der er masser af is. Der er jo is over det hele, Shadys. Jeg kan også se bunden faktisk, når jeg tænker over det. Kunne det ikke være fedt, hvis han lavede sådan en baglæns salto ned i vandet? Det kunne være fedt. Kan du ikke det? Smid lige et like, hvis du lige skal lave en baglæns salto ned i det vand. En baglæns salto? Nej. Det må godt være en forlæns, hvis du hellere vil det. Altså, hvorfor har jeg inviteret dem med? Altså, de siger, at jeg skal hoppe i hver 5.000 subscribers og lave baglæns salto og alt muligt. Nej. Hvor koldt tror I egentlig det er? Altså, fordi der er jo is på. Kan man ikke søge på sådan noget? Jo. Der er faktisk ikke så koldt sådan i luften. Der er det 7 grader. Ja, det er også relativt koldt, vil jeg da mene. Nej, det er fint nok til. Når luften gør, at det føles som 4, for der er ikke noget sol. Altså mine fingre her, de fryser en lille smule. Der var lige hand reveal. Der var lige hand reveal, ja. Vandet er præcis 0 grader, så det er lige frysepunktet. 0 grader? Ja, det er 0 grader. Altså, det er koldere end de fleste isbader i, vil jeg bare lige sige. Fordi det er jo sådan, at når man selv har et isbad derhjemme, så bliver de ofte sådan 6-7 grader, ikke? Ja, det er omkring. Ja. Jamen, kan vi ikke bare gøre det til sommer så? Og bare sige, at... Jeg tænker, det skal være nu. Ellers så går den ikke. Ja. Du har lidt mere end 5.000 subscribers til sommer. Men der er UV på 1. Okay. Nå. Så man kan, du skal ikke være bange for at blive sådan solbrændt. Jamen, så kan det være, at Shadys han stopper med at være så bleg. Det tror jeg ikke. Der skal virkelig meget til. Der skal virkelig meget til, det er rigtigt. Ej, jeg får helt lyst til stille at hoppe i, men det skal vi desværre ikke. Du må gerne være med, David. Jamen, jeg har desværre glemt badetøjet. Jeg overvejer faktisk lige at... Nå, skal vi lige tage ud og købe noget badetøj til dig så, David? Nej. Du må ikke hoppe i. Nej. Så det er bare at gå ned. Nej, man må ikke hoppe med benene først. Man skal lave hovedspring. Ja, det er rigtigt. Eller man må ikke danse på badebroen. Det må man heller ikke her. Der må man ikke lave hovedspring, men man må gerne lave hovedspring derovre. Det er da så forvirrende. Du må desværre heller ikke lave hovedspring herude, og det er ellers ærgerligt, for der er noget is herude, du kunne lande ned i, hvis det var. Jeg skal da ikke lave hovedspring i is. Nej, du skal lave salto, det ved vi godt. Nej, jeg skal ikke lave nogen salto. Det var baglænder. Jeg vil ikke engang i vandet. Det ser helt sindssygt koldt ud, det der. Nej. Der ligger muslinger nede på bunden. Skal jeg tage sådan nogen med op? Det tænker jeg kunne være fedt. Selvfølgelig kommer jeg ikke til at tage muslinger med op. Hvorfor? I souvenir fra dit... Souvenir for at blive tortureret i koldt vand. Du skal jo have hovedet under, ikke? Jo, det skal du. Nej. Ellers er det jo ikke rigtig... Nej. Jeg begynder allerede at snøffe bare at stå her. Ja, same. Nej. Men der er lidt et problem. Hvad er det? Jeg har altså ikke badebukser på endnu. Jeg kan ikke hoppe i det her. Nå, men det er jo ikke et problem. Nå, men jeg hopper i nu. Med dit kamera, David. Nej! Gør du vi filmer lige. Så Dudy, er du klar til at springe i? Jeg har ikke badetøj på. Selvfølgelig er jeg ikke klar til at hoppe i. Altså, vi kan jo heller ikke bare have det sådan sløret blob, der Nej, det ser virkelig mærkeligt ud. I kan ikke se mit ansigt. Held og lykke med at redigere det her. Det er dig selv, der redigerer. Nå ja, det er faktisk rigtigt. Men du har ikke vist dit ansigt endnu, Dudy? Nej, det har jeg ikke. Jeg tænker, jeg viser mit ansigt så snart, at jeg er i badetøjet. Det er fedt. Folk skal lige se det her badetøj. Ja.
Kan du se mit ansigt nu? Er det helt sløret? Ja. Er jeg også sløret? Ja. Er vi klar? Okay, nu er jeg sløret, ikke? David, du har det 3, 2, 1, face reveal! Og sådan her ser jeg altså ud. Så går han her, ham hvis ansigt ikke er blevet vist endnu. Nej. Men du skal være glad for, at der er lidt bølger i vandet sådan derude, fordi at Der er jo ingen bølger, David. Nej, men der er lidt, og hvis der ikke var bølger, så var det jo stillwater, og det er jo sådan meget farligt. Man må ikke bade i stillwater. Nej, det må man nemlig ikke. Det siger alle på TikTok. Nå, men du skal jo til det. Jeg går ind og klæder om nu. Ja. Jeg hopper i mine flamingo shorts. De er faktisk virkelig fede. God idé, jeg glæder mig. Ja, det gør jeg ikke. Okay. Tror du, der er andre derinde? Går han ind og klæder om sammen med andre nu? David står bare og kigger. Jeg holder bare øjenkontakt med kameraet. Det ser ret vildt ud inde i kameraet faktisk, må jeg lige se. Ja, vildt nok. Og Shady's face reveal kommer her. Hej. Sådan ser du ud. Og Judex face reveal kommer her. Okay, Nå, okay. Men du skulle se hans ansigt der. Han stod bare... Der var hovedet ikke video med. Hej, Judex. Ej, prøv lige at se, hvor fin jeg er. Altså, og det er virkelig koldt for fødderne, det her. Nej. 1-10 rating. 10, hvis man spørger mig. Jeg skulle lige til at svare. Hvad skulle du til at sige, Shadys? 3. Hvad? Hvorfor 3 og ikke 10? 3,5. 3 ud af 3. 3,1. 3,1 ud af 3,1. Det er perfekt. Ud af 10. What? Jamen, der er ikke andet for. Jeg vil ikke alligevel. Jeg går hjem. Du kan ikke gå hjem nu. Du har ikke engang lavet face reveal det nu. Oh my god. Ja, hvornår laver du egentlig din face reveal? Når vi er derude. Okay, men du gør bare redigeringen svær for dig selv, jo længere du trækker den. Jeg ved det udmærket godt. Altså, Shadys har vist sit ansigt. Det er både David og mig, der har lavet face reveal i din video. Jeg gider ikke. Er det koldt for fødderne egentlig? Det er rigtig koldt for fødderne. Tak fordi du spørger, David. Nej. Det er sådan optakten til døden. Jeg ved, jeg kommer til at dø lige om lidt. Altså, jeg føler, at mine hænder er døde, bare jeg går rundt og filme. Sig stille om dine hænder. Jeg synes også, det er lidt koldt, det her. Nej, det er koldt. Og jeg er ikke engang i vandet endnu. Altså, Du skal jo faktisk skynde dig lidt, inden der kommer mennesker ud på broen. Så det er bare... Shadys, har vi forberedt os på, hvad nu hvis det går galt, og han skal hjælpes op? Så er det dig, ikke? Der. Det kan jo ikke hjælpe ham op alene, der skal jo være nogen, der trækker den. Jeg har ikke tænkt mig at trække. Jo, du hopper i og hjælper ham. Nej. Det synes jeg. Nej, det bliver forfærdeligt det her. Nej. Jamen, Men der er i det mindste ikke et tykt lag is på. Det er stadigvæk koldt, David. Du kan godt komme igennem det, hvis det er. Ja. Nej, jeg står lige og overvejer livet her med rigtig kolde fødder. Jeg tror, det bliver værre, jo længere tid du venter. Ja, det tror jeg faktisk også. Men du har lige noget, du skal først. Ja, men tænk på, at I kan se mit ansigt, så snart jeg tager den her af. Okay. Og nu er der ikke sløret mere. Og nu kommer der ikke mere sløring. Så nu er det nu. Ja, det var bare det. Altså, det er bare mit ansigt. Der er ikke noget at råbe på for. Hvad siger man ellers, når man laver sådan en face reveal her? Hej alle sammen. Det er mig, der hedder Duty Man. Jeg er ikke rød i virkeligheden, som jeg er i Minecraft. Altså, hvad siger man her? Jeg ved det ikke. Jeg skal bare i vand, fordi jeg ved, det er virkelig koldt, det her. Nej. Hold den der dejlig kæreste. Nej. Hvorfor har jeg sagt, at jeg skal det her? Altså, skal vi ikke sige, at det er minimum? 5 sekunder. Nej, ja, selvfølgelig. Han skal have hovedet under. Jeg tænker 15. 15 sekunder. Og minimum. Du må også gerne lige svømme, du ved, lige lidt frem og tilbage. Rundt om kejlen, kan vi sige. Det kan du sagtens stå deroppe og sige, David. Er det ikke rundt om kejlen? Jeg synes, det går fedt. Ja. Rundt om kejlen, der er is. Ja. Kan du komme i med dig? Vi bliver kun koldere. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Burde man hoppe i, eller bare... Du må ikke... Altså, nej, du må ikke hoppe i. Ikke hoppe i. Og ham der, du snakkede med over på parkeringspladsen, lige derovre, han sagde jo også, at du skulle gøre det roligt, men i en lang bevægelse. Du må ikke sådan stoppe op. Det vigtigste er, hvis man skal trække vejret. Ja. Okay. Vejrtrækning er det vigtigste. Virkelig vejrtrækning. 0 grader seriøst. Du mærkede lige. Hvordan var det? Okay. Nej, hvor er det koldt, mand. Nej. Okay. Det der, hvor det koster. Dyb vejrtrækning. Det er svært, det her. Det er rigtig svært. Se, hvis du filmer ansigtet, så filmer jeg fødderne, der sådan lige træder i. Okay. Kom så.
1, 2, 3, 4, 5. Nej, det er koldt! Nej, det er koldt! Hovederne, ja. Og rundt om kejlen. Rundt om kejlen. Han gør det. Kom nu, Duty. Okay, han skal op, han skal op. Ej, det er også lang tid. Det stikker over hele kroppen. Jeg skal den der. Jeg skal den der. Nej. Det er koldt. Nej, den vender forkert. Nej. Nå, men tillykke med 5.000 abonnenter. Tak. Tillykke! Tak. Tak for 5.000 subscribers eller noget. Jeg vil hjem nu. Hvordan har du det, Duty? Altså, jeg har det bedre, end da jeg var nede i vandet. Det vil jeg da hilse at sige. Er det koldt nu? Det er stadigvæk rigtig koldt, men jeg føler, at min krop den bliver varmere. Det er ikke lige noget, jeg kommer til at gøre igen. Overhovedet ikke. Jo. Nej. Det kommer ikke til at ske igen, David. Vil du ikke lige hoppe i igen, Duty? Hvad med dig? Hvorfor hopper du ikke bare i? Nej, men hvad hedder det? 5.001 subscriber special. Duty, man springer i vandet igen. Nå, det er en god idé. Lad os sige Ja. det. Nej, selvfølgelig kommer vi ikke til det. Altså. Jamen, jeg hopper heller ikke i. Jeg har nogle nudler i ovnen. Nudler i ovnen, David. Der er eller helt galt i dit køkken derhjemme.